Jeg siger godmorgen fra Udon Thani i Thailand her mandag morgen. Og som vi kan se her, så er der vand i dammen. Masser af vand i dammen. Vi har and i dammen. Anden ser simpelthen og nyder udsigten her. Folk der driver forbi derude. Ser godt midt ud i den her anden her. Rigtig lækkert. Vi hænger regnvejr lige nu, må jeg jo sige. Det er faktisk rigtig dejligt frisk lige nu her. Men vi har haft regnvejr og strømsvigt faktisk hele natten i Udon Thani. I hvert fald i Bandungbur, hvor jeg bor, der har der været strømsvigt. Så vi kan se her himlen, og vi kan se solen her. Jeg kan ikke rigtig komme igennem, der ligger et godt tykt skylag deroppe. Det er jo regntid i Thailand, og derfor der kan man ikke rigtig regne med, hvordan det bliver. Her har vi lige en politimand. Jeg ved ikke lige, hvad han står og filmer. Vi kan prøve at spørge ham af. Så skal vi lige lade ham arbejde færdig. Det kan jo være, det er noget vigtigt. Ej, det kunne jeg ikke forestille mig, det er. Men han er der i hvert fald. Mandag morgen. Udon Thani. I Thailand. Den uge her, vi kommer ind i her, jamen vi kan bare sige, at regnen tager til. Det regner mere og mere, det har regnet faktisk hele natten i Udon Thani. Og det er jo bare et tegn på, at, at vi er i den rigtige årstid i forhold til, hvad vi tror. Det der sker her, det er, at vi har fået vejrudsigt over Thailand og Udon Thani. De siger, at hen sent på måneden her, der vil vi få en 4-5 dage, hvor det vil regne helt sindssygt. Så det vil vi prøve at se, om det holder stik. Ellers så har vi jo indgangen til Nong Badyak Park her. Og jeg går ikke ind i dag, fordi at jeg er sulten. Jeg vil have noget kaffe. Og jeg vil bare lige vise, at skydækket er fuldstændig tyk. Og der er vand i det. Masser af vand i det. Men som sagt, det regner ikke lige nu her. Så derfor vil jeg komme tilbage lige så snart, at jeg har noget vigtigt, der skal filmes. Og det kan man ikke andet end undgå at møde her i Thailand. Så vi ses op ad dagen, gutter. Ha' nu en dejlig mandag, for nu starter ugen op fornuftigt, stille og roligt. Okay, vi ses derude. Og pas godt på jer selv. Og husk nu, hun er guld værd derhjemme. Okay? Hej så.